Optagelserne til Bryggeren, den største danske tv-produktion nogensinde, sluttede i dag efter adskillige års intensivt arbejde. De sidste meter film blev drejet i Italien. 79, 3. Ja. Adjune! Bryggeren er beruset, ikke af sit produkt, men af glæde. I.C. Jacobsen og sønnen Karl er på rejse sammen i deres elskede Italien. Og i opstemthed over, at far og søn for en gang skyld har det godt sammen, springer den gamle brygger op på æselryg for at give luft for sine følelser, noget der ellers sjældent sker. Egentlig foregår denne del af handlingen i Rom, men af praktiske grunde er optagelserne blevet henlagt til Pienza, en lille by i Toskana nord for Rom. Her er pladsen foran den pavelige kirke i går og i dag været omskabt til et grøntorv i Rom i 1862. Produktionsholdet er kommet fra Danmark, fra Nordisk Film og Danmarks Radio, mens de 50 statister er italienere. Næsten alle kendte danske skuespillere medvirker i serien, men her i Toskana er det kun de to hovedrolleindehavere, der er med. Fritz Helmuth som den ældre brygger, I.C. Jacobsen, og Søren Sætter Lassen som sønnen, Carl Jacobsen. Og så er instruktøren Kasper Rostrup her selvfølgelig. Optagelserne er de sidste af adskillige års arbejde, som Rostrup i de næste 10 måneder skal redigere sammen til 12 timers tv-drama. Scenen i Italien er central, for det er en af de få gange, generationskrigen ikke raser mellem bryggeren og hans søn. Budskabet er på en eller anden måde, lær mig at elske, og det kommer vi tilbage til i 12'eren. Ikke? Det har de i helvede svært ved. Hvis du ikke kan få din kærlighed frem og vise den, hvis du kan vise kærlighed mod dine medmennesker, end sige din familie, så bliver du ligesom en plante, der har fået en insektgift. Hvad er din opfattelse af bryggeren, altså den gamle brygger? En stor personlighed, med store ambitioner og stor kærlighed til sit land, og stor kærlighed til sit arbejde. Men også en meget, meget kompliceret mand, som har store problemer på hjemmebane, fordi han ikke kunne åbne sig. Og hver gang arbejdede han sig fra det. Det siger han direkte. Jeg arbejder mig fra alle problemer. Det er jo noget, som er ret aktuelt i vores tid, hvor vi arbejder os til døde næsten, ikke? Fritz Helmuth anser rollen for at være en af sine allerstørste nogensinde, og har i det sidste år levet mere som brygger end som sig selv. Også han har haft en far, revykunstneren Osvald Helmuth, som fyldte meget. Kan du kende noget af det fra dit eget forhold til din far? Ja, selvfølgelig kan jeg det. Det er helt klart, at når man skal spille sådan en rolle, så bruger man nogle erfaringer fra sit eget far-søn-forhold. Men i forhold til ISIS, til Karl, der må jeg sige, at min far har været elskelig. Havde han også ambitioner på dine vegne? Ja, det havde han, men det var han helt klar over. Der var ikke noget med, at han mæste ikke på mig. Det gjorde han faktisk ikke. Han sagde bare, gør det, min dreng.